Den 8. december 2006, der smed Nintendo deres Wii-konsol på gaden, og med den en helt ny styreform inden for konsolspil. Både Microsoft og Sony, de pegede over fingre af japanerne og kaldte det for en børnekonsol, men fakta er, at denne her maskine, den blev utrolig populær, ikke mindst på grund af denne her nye styreform, hvilket var med til at fange både den gamle og også en masse nye målgrupper inden for det her felt. Her, 4 år senere, så er Sony så selv klar med deres egen version af Wiimoten, hvis vi kan sige det sådan. Og det er på mange måder en direkte kopi, dog med et par få forskelle. Velkommen til GTV. Modsat Nintendo, der bruger infrarød teknologi i deres sensorbar og Wiimote, så bruger Sony en kameraløsning. De bruger deres allerede eksisterende eye-kamera, som I sikkert kender fra iToy og iPad, sådan et meget mærkeligt spil med et lille kæledyr. Og så naturligvis denne her Wiimoten, som har sådan en gummibold ude i spidsen. Ideen er så, at denne her bold den lyser op i forskellige farver, og kameraet her, takket være noget specielt software, så kan den ligesom genkende og se, hvor denne her bold befinder sig henne i rummet, og så omdanne det til bevægelser på skærmen. Slutresultatet ved de her to løsninger, det er naturligvis det samme, dog med en meget væsentlig forskel. PlayStation 3 er en langt kraftigere maskine end Nintendo Wii, og kan dermed vise grafik i high definition, hvilket især har været en af de helt store hæmsko for Nintendo i forhold til at tiltrække de seriøse gamere. Udover Move-controlleren, så har Sony også spidt denne her Navigation-controller på gaden, og den minder sjovt nok også om noget, vi har set før. Der er dog ikke meget brug for denne her i starten, fordi der er ikke så mange spil, der understøtter den, hvilket så også forklarer, hvorfor Sony ikke har valgt at inkludere den i startpakken. Det vigtigste ved den her løsning, det er naturligvis, hvordan den fungerer i praksis, og til det kan jeg svare meget kort. I forhold til Nintendos løsning, som var sådan lidt upræcis og gumbetung, så virker det her meget mere nøjagtigt og kontant. Det kan jeg rigtig godt lide. En anden ting, bolden her, den kan lyse i 16 millioner forskellige farver, og det betyder, at kameraet har meget nemt ved at opfatte den ude i lokalet. Og du behøver ikke stå så nødvendigvis så tæt på kameraet, for at den kan fange dig. Du skal bare være inden for den synsfelt, så du kan både gå stå langt væk og tæt på. Det kan jeg også rigtig godt lide. Det var også en ting, som var lidt svært med Nintendos sensorbar. Men til trods for, hvor præcis det her er, og hvor imponeret jeg er over PlayStation Move, så er der desværre et kæmpe problem. Ligesom med 3D-fladskærmene, så mangler der simpelthen indhold, og de spil, der kom her til lanceringen, de er simpelthen ikke gode nok. Der er heldigvis nye spil på vej, og vi har prøvet flere af dem allerede, men hvor vi er blevet vant til sådan store episke fortællinger, eller Uncharted og actionspil som Killzone, så skal vi nu til at vende os til sådan nogle pej-og-skyd-spil eller simple partyspil, og det har jeg simpelthen svært ved at tro på, at det var hensigten med PlayStation Move. Når det så er sagt, så må jeg sige, at jeg er blevet meget imponeret over Moves formåen, og med de rigtige spil, så er jeg ikke i tvivl om, at det her det kan blive en meget stor succes. En startpakke den koster ca. 4,99, hvilket er meget rimeligt. Der er alt, hvad du skal bruge til din PlayStation, og så kan du også komme i gang med det samme. Karaktermæssigt, der lander vi på 4 ud af 6. Det var ordene for nu. Vi ses.